Ja, vi har lavet det her forsøg Nature Dice, hvor vi har undersøgt 24 forskellige DNA-prøver fra mennesker fra den samme familie. Og så skulle vi se, hvem der havde den her recessive dominante sygdom. Og vi startede med at blande 2 mikroliter af DNA'et med enzymet BAMHL, som er et restauationsenzym. Dem blandede vi forsigtigt her. Og så placerede vi vores DNA over i et vandbad ved 37 grader. Og det gjorde vi, fordi at vores restaurationsenzym arbejder bedst ved denne temperatur. Og vi havde vores DNA nede i vandbadet i cirka 30-45 minutter. I vandbadet der spalter enzymet DNA-prøven i forskellige størrelser. Og så tilsatte vi vores loading dye, som farver DNA'et og får det til at lægge sig til bunds i det her gelé i vores brønde. Og på det her billede kan vi se vores gel elektroforese, hvor den har en plus- og minuspol. Og vi ved, at DNA'et er negativt ladet, så vores DNA vil automatisk søge ned mod pluspolen. Og vores loading dye gør så, at vi kan se, hvor langt vores DNA kommer, og hvor vi så kan aflæse, hvilken genotype de har. Og hvis vi kigger ud til højre, har vi 3 eksempler, hvor vi har nummer 1 har et dominant allel og et normalt gen, og har en genotype, der er 2 store D'er. Og nummer 2 har et recessivt allel og et muteret gen, og har en genotype, der hedder 2 små D'er. Og så nummer 3 har både et dominant og et recessivt allel, og det er at være bærer med sygdommen, men ikke er smittet med sygdommen. DNA'et inde i cellekernen består af nogle strenge, som er ekstremt lange i sådan nogle store spiraler, hvor der er de her 4 forskellige baser, kaldet guanin, cytosin, adenin og thymin. De er ekstremt lange og er viklet rundt om nogle proteiner kaldet histosoner, hvor der er omkring 2 meter DNA-streng om hver. De her histoner er så sat sammen i nogle, det man kalder kromosomer, som I kan se heroppe i venstre hjørne. De 4 forskellige baser er kodet sådan, at det kun er adenin og thymin, der sidder over for hinanden, og cytosin og guanin sidder over for hinanden. Det kalder man baseparingsprincippet. Vi kan se, at det dominante allel, store D, ikke bliver klippet over og derved ikke har sygdommen, mens det recessive allel, lille d, bliver klippet over af restaurationsenzymet. Og man kan se, at det er smittet. I det recessive allel bliver basepar-sekvensen godkendt og klippes over, imens det dominante allel ikke bliver godkendt og ikke klippet over. I præcis denne kombination, som I kan se hernede i hjørnet, hvis man kigger hernede i hjørnet, kan man se, at BAMHL går ind og genkender en bestemt kode, og derfor går ind og klipper enzymet over i to dele. Modellen her oppe i hjørnet er en model over enzymet BAMHL. På stamtavlen kan man se de 24 familiemedlemmer og deres køn. Man kan se sygdom er kønsbunden, sygdom er recessiv og bundet til X-kromosomet. Man kan se det ved, at det kun er mændene, der er blevet syge, og det viser, at den er kønsbunden. Kvinden har et ekstra X-kromosom, som der virker som et backup, hvis det ene skulle være sygt, så derfor kan kvinden ikke gå hen og blive smittet af sygdommen. Manden kan ikke være bærer på grund af, at han kun har et X-kromosom og vil automatisk være smittet af sygdommen.